Lad det være sagt med det samme. Ponyspringning har aldrig haft større pressedækning end i dag. Kronprinsesse Mary var på sin første officielle opgave alene, og det tiltrak opmærksomhed. Bare ikke fra den 13-årige favorit, Sascha Astrup Jensen fra Vristed. Jeg er sådan ligeglad. Jeg koncentrerer mig bare om, hvad det er, jeg skal, og så koncentrerer sig om hesten jo, og hvad den laver. Og ikke godt kigger på alt muligt andet. Hun er rimelig kold, når hun skal, hvor det er nogle ting, der gælder. Det er en stor betydning, man ikke bliver stresset og sådan noget. Så, og det har indvirkning på ponyen. Mens Sascha Astrup Jensen fokuserede på en medalje, stillede en hær fotografer skarp på Danmarks nye hesteinteresserede kronprinsesse. Hendes besøg betød også besøg af bombehunde, betjente og bodyguards. Der har vi haft god hjælp af politiet og forsvars efterretningstjeneste, og de har været heroppe og guide os og fortælle, hvordan vi skulle se os og så videre. Politiet havde regnet med 20.000 tilskuere, men så stor var interessen hverken for ponyer eller prinsesse. Kun 1.000 tilskuere kiggede på, da Sascha Astrup Jensen skulle springe. Hun klarer sig fejlfrit gennem første runde. Men i omspringningen glipper det kølige overblik et sekund. Sascha Astrup Jensen slutter på en flot fjerde.